Det er en kold vintermorgen, men jeg fryser ikke i kroppen. Det der med at sidde midt ude på fjorden, lige når solen står op på blækt vand og med tåget dis over det hele, det er sgu fantastisk. Der er mange, som siger, at de aldrig har set en isfugl. Jeg ser den hver gang, jeg er ude at fiske. Men nogle gange er det de små ting, som man særligt husker. Jeg har prøvet, at der er kommet en havørred hen forbi, lige for at kigge på mig. Det er ret vildt, når det ikke bare er dig, der betragter naturen, men det er faktisk også naturen, der betragter dig. Jeg nyder stilheden. Det er ikke kun stilheden omkring mig, men også stilheden indeni. Alle de tanker, du har, alt det, der presser på i hverdagen, det presser ikke rigtig på, når du står derude. Fordi du er nødt til at være til stede i øjeblikket. I en lang periode var jeg aldrig helt til stede. Aldrig helt levende. Jeg eksisterer bare derhjemme på Lykkepiller. Det startede med min kones fødselsdepression, hvor jeg arbejdede for meget. Det hele det ramlede bare sammen. Der er en skala for at måle depression. Jeg scorede 44 ud af 30 mulige, så jeg blev sendt hjem på Lykkepiller. Jeg havde nok ikke den bedste læge dengang. Jeg blev lukket af. Jeg var ikke helt ked af det, men jeg var heller ikke helt glad. Faktisk kunne jeg ikke føle noget som helst. Det var ikke rart. Jeg kunne ikke falde i søvn om aftenen, så min læge gav mig sovepiller. Så blinkede jeg med øjnene og var væk i 12 timer. Det var heller ikke rart. Jeg ville have mit liv tilbage, så jeg smed pillerne ud. Der begyndte at komme lidt mere liv i mine følelser igen. Og jeg fik lyst til at bruge tiden på noget. Kom ud og mærke min krop igen. Jeg er ikke modstander af lykkepiller. Jeg tror, det kan være godt nok for nogen, så de ikke går ud og gør noget dumt. Men for mange vil det nok være bedre, hvis de kom ud og fik noget frisk luft. Som barn brugte jeg meget tid nede i åen, og jeg tog ned med min ven og med en fiskestang under armen. Derfor tog jeg ud til vandet igen med et par venner og med en fiskestang under armen.
Vi kan sidde timevis og vente på bid. Imens begynder vi at snakke om stort og småt. Os mænd, som normalt ikke er gode til at snakke om følelser. Så sker det lige pludselig. Linen spændes op. Adrenalinen pumper, og jeg får et tus i kroppen. Det plasker i vandet. Jeg kan mærke den styrke. Jeg hiver fisken op af vandet og kigger på den. Tak for kampen. Men lige så vigtigt som det er at fange fisken, lige så vigtigt er det, at fisken kommer ud igen. Hvis det skulle ske, at en fisk kommer til skade, og den måske skulle gå hen og dø, det kan jeg slet ikke klare. Man skal vise respekt over for naturen. Der skulle også gerne være fisk, så mine børn og deres børn kan komme ud og fiske en gang. Jeg tror, det er vigtigt, at man finder noget i livet, som man er god til. Det kan være alt muligt. Mit var åbenbart, at jeg var god til at fange fisk. Det med at få nogle succesoplevelser, det tror jeg er vigtigt for alle mennesker.